Så har vi her en gang fået nyt merch. Vi har fået t-shirts og hoodies med helt nye designs. Og den her gang har vi altså også fået dem blå. Og derudover så har vi også fået plakater med to mega fede designs. Der er link i beskrivelsen, så køb det inden det er væk. Hej sammen og velkommen til endnu kanal. Og den her video, det er en video, og rigtig mange har spurgt mig om at lave. Spineplan, hvorfor laver du ikke snart noget mere Saber Simulator? Hvorfor kommer du ikke mere Saber <laughs> Og der er simpelthen kommet ud Saber Simulator nu. Så det er simpelthen alle jer, der har gået og skrevet i kommentarerne efter Saber Simulator. Det er simpelthen kommet nu. Men grunden til, at jeg ikke har lavet det, det er ikke fordi, jeg ikke har haft lyst. Det er simpelthen bare fordi, der har været så mange andre gode spil. Så er der kommet noget, altså mega meget, altså der kommer Ninja Legends opdateringer hver uge, ikke? Så det kommer, der kommer en en video af det hver uge. Måske nogle gange to, hvis det er, det er en stor opdatering, ikke? Og så er der lige, så kommer der lige nogle andre slags Slicing simulator Og Altså der, der er mange spil ikke Nu kan jeg ikke lige huske dem lige, lige nu Men der er nogle spil De spil der kommer ud Det er ligesom dem jeg har Jeg har foretrukket Og Saber simulator har vi spillet rigtig meget af Altså Inden der Det er selvfølgelig Altså helt i starten, der spillede vi rigtig meget af det, så vi har i hvert fald lavet sådan, jeg ved ikke hvor mange, men vi har lavet mange episoder, ikke? Og nu er der selvfølgelig kommet nogle nye opdateringer, så det skal vi selvfølgelig også tjekke ud. Det er blevet for det første vintertid. Så ja, der er kommet sne over det hele, og der er kommet nogle julefarver, og der er kommet rigtig mange portaler. Hvor er det, vi overhovedet kunne gå til sidst? Var det bare Island 6 her? Så er der Island 7, 8, 9, 10, 11, ha! Island 11, Island 12, og så Christmas Island. Ho, der, er, ma der er kommet mange ting siden sidst Det er der da i hvert fald Og er der også kommet mange ranks siden sidst Øh. Uh, og oh, der er så klasse. Klasse, det er dansk. Hvorfor står der klasse? Er det, er det, hvor er det noget med dansk? Og styrke. Der står styrke på dansk. Og oh, det er ret cool faktisk. Okay, um, så er der den her Nemesis. Det er den, vi har, eller vi har Die, Deity. Oh, der kan faktisk komme ret mange. Og så er der selvfølgelig også sikkert kommet rigtig mange svær, hvis vi går hernede af. Uh, hvad for nogle har vi? Uh, vi har den her, og så er der kommet... Oh, yep, der er mange svært tilbage <laughs> Men ved du hvad, det er simpelthen også fint nok Er der kommet ny, der er ikke kommet flere jump Og der er heller ikke kommet flere boss hits Fair nok, fair nok, og hvad med nye ny crown ting Det er der i hvert fald kommet ny af, det er der Og så er der også kommet sådan nogle, øh, nye pet ting her hvor det er man kan købe dem for, øh, for de her candy Nogle, og har vi nogle gode pets Eller har vi nogle, vi har nok nogle gode pets Ikke, jeg, jeg ved ikke, koster det meget At købe noget af det her, fordi jeg, jeg ved ikke om jeg har lyst til det Hvor meget koster en Den koster 200, Mm. Det ved jeg faktisk ikke. Mønter. Ej, der står mønter kroner. Det er ret cool. Men det er kun noget, de har lavet om. Så står der Candy Cane, og så står der Boosts og Passes. Det er kun noget, de har lavet om. Men det er også fair nok. Det, det bliver da lidt dansk. Hurtighed, helbred. Ej, hvad sejt. Jeg synes, det er alt for sejt, at de har lavet det her med dansk noget. Det er ret cool faktisk. Okay, i hvert fald. Så. Uh, wow, Måske jeg hoppede lige der uden jeg selv klikket på hop. Færdig nok. Okay, men ved du hvad? Vi skal i hvert fald, som det første, tænker jeg, op til det nye sted, ikke? Eller de nye steder. Åh, oh, yes. Op til alle de nye steder. Og det er her, vi nåede til allerøverst sidste episode. For det er faktisk en måned siden, eller sådan noget. Så det kommer til at tage lang tid, kan jeg godt mærke. Men ved du hvad? Det er altså også fint nok. Vi skal simpelthen bare have op af. Og det øh, kommer nok til at tage lang tid. Og jeg kommer nok til at klippe meget af det ud. Fordi det, øh, det bliver nok en... Øh, en lidt kedelig episode, hvis det er bare mig, der hopper fra ø til ø. Så det bliver nok mig, der kommer tilbage igen, hver gang jeg er ud til en ny ø, der ser lidt sej ud en anden ø. Fordi vi, de gider jo ikke stoppe på nogle øer og sige, så, det var her, vi nåede til. Tak fordi I kiggede med. Nej, vi skal selvfølgelig op til toppen, før vi overhovedet begynder på noget som helst. Ikke? Fordi jeg tror at ligesom, at de andre, ligesom alle de andre episoder, så er det jo det bedste, den bedste ø, der har det bedste pit man kan købe for et land. Så derfor så tror jeg nemlig også, at det vil være en god idé, at vi først begynder at bruge nogen som helst penge eller hvad hedder det, crowns, eller noget som helst, på den, i den, på den, øverste ø, ikke? fordi så får vi nemlig de allerbedste pets. Så jeg tror egentlig bare, at jeg simpelthen hopper rigtig, rigtig højt op, og kommer først tilbage igen, når jeg er nået toppen af toppen. Alrighty, <laughs> så har jeg da simpelthen bare farmet, eller hvad? Jeg har ikke farmet, jeg har simpelthen bare hoppet, det kan man godt sige lidt at farme, jeg har hoppet Jeg har simpelthen bare hoppet hele vejen herop, og nu er vi der endelig, og det er det allerøverste sted, skal jeg lige hilse sige. Og oh, 500 koster det der, men det gode er nu, at hvis vi går tilbage her, så er alle de her nu åbne. Nu er alle dem her åbne, og jeg er ret sikker på at se, den her, den hedder Xmas Island, Christmas Island. Um, og det er alt den højeste, det er så 12 Åh oh, Det er interne, man, man flyver den forkerte vej, når man går ud, men man burde gå den her vej. Okay, 200 millioner koster den her for en, og vi har jo 11 bil, næsten 12 billioner, så det burde lige være... Åh, oh, den er også kæde, det her. Det er ret cool. Okay, skinnende, skinnende. Uh, de hedder skinnende. Okay, jeg, jeg kommer til at sige det her alt for mange gange i dag. Um, men i hvert fald, 47, 47 og 40. Okay. Hvis vi nu bare prøver at åbne. Har vi den der hedder åben 3? Det har vi. Vi har den der hedder åben 3. Sådan. Okay, lad os se. Nu har vi fået to af dem med fire stjerner. Nu skal vi lige se, hvad der er bedst. Um, det er selvfølgelig golden, ikke? Så det er jo selvfølgelig altid... Åh oh, men hvad får du på skidt? Nå, hvorfor hedder den så ikke gylden? Der er nogle af de der ord der, som ikke lige er blevet, øh, blevet oversat helt rigtigt. Åh, uh, oh, 87 og 103! Okay, yes, der, der er kommet et par opdateringer. Lad os sige det sådan. Hvad er det her? Er du sikker på, at du vil kombinere alle pets? Åh! Oh, yes! Jeg kan bare trykke combine alle pets, og så bliver alle pets bare kombineret om til det, de nu kan. Åh, oh, det er smart! Nej, det er smart! Okay. Ah, men, øhm, og så er der også en, der hedder auto. Kan jeg trykke på den? Åh, oh, 900! Det bliver det egen, tak på den. Okay, men i hvert fald, så tænker jeg egentlig bare, at jeg åbner så mange pets, jeg overhovedet kan. Jeg ved godt, det er sikkert at er bedre at åbne nogle for de der, øhm med de her candy cane ting her Men jeg har simpelthen ikke så mange Altså jeg har virkelig ikke så mange penge Eller jeg har ikke Jeg har tre candy canes Og det har jeg bare ikke lyst til lige At bruge mine, mine candy canes på Eller købe for robux Bare lige til at åbne nogle af dem her Så tænker jeg hellere at vi åbner dem her Men prøv at overveje det Jeg havde næsten 12 billioner crowns Og nu har jeg altså 8 Eller næsten 9 Så jeg har allerede mistet mega meget Det vil altså sige at øh, vi skal også Kan vi godt Er der en der hedder selv, selv her Boom Okay Så øhm, kan jeg egentlig købe Hvor meget koster den næste rank Den koster 7d vi har 1,7D meget koster den næste svært. Jeg skal bare lige se Åh, oh, det er sådan en økse 9U Vent, okay Køb alle Åh, oh, wow, jeg har købt mange Sådan, nu har jeg fået sådan en økse Explosion Axe Okay, sejt nok Det ser ret sejt ud det her um, men hvad hedder det? Um, nu er der faktisk ikke så mange tilbage Åh, oh, der er stadig mange <laughs> Der er stadig mange tilbage Men um, vi skal simpelthen have 7,9D Okay Og det er simpelthen bare noget, jeg arbejder på men vi skal jo selvfølgelig også have en hel masse crowns her. Så hvis jeg nu bare prøver at angribe ham med manden, får vi så, ret, får vi så mange kroner? Øh... Uh, ja, jo, oh, det, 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 står lidt svagt til, ikke? føler jeg, en lille smule. 1,2 billion, ej, ved du er? Ah, det er okay, det er okay, jeg, jeg farmer en lille smule kroner, og jeg farmer en lille smule pets og sådan noget, og så kan jeg komme tilbage igen, når det er, at vi har nogle af de allerbedste pets. Så har jeg simpelthen lige brugt alle mine, øhm Ja, hvad hedder det? Nej, vi har faktisk købt en mere, det er rigtigt. Og jeg har også lige, jeg har lige købt det, der hedder Shiny Charms her, ikke? Som, vi, som jeg også har købt nogle af de andre episoder. Og det gør simpelthen bare, at der er fem gange større chance for, at du får Shiny øhm, Pets. Så det er egentlig bare meget godt. Dem har jeg lige købt. Og så har jeg egentlig også fået 848 af dem her. Og jeg aner ikke, hvorfor. Jeg tror lidt, det har noget at gøre med, at jeg var nede og dræbe en boss. Og den boss var, det var ikke den der, men det var en juleboss. Måske har han droppet nogle af dem. Jeg er ikke sikker, men jeg har i hvert fald 848. Så øhm, jo, tak. Siger jeg bare. Og oh, der er godt nok mange, der er det, der jeg er. Dejlig. Det er der mange, der er. Men lad os kigge på mine kæledyr. Vi tager lige dem her af. Vi tager dem alle sammen af. Fravælg. fær nok. Um, og af med den her. Og af med den her. Og så lad os se de allerbedste pets. Jeg tænker, at jeg bare trykker på den her, der hedder Lav alle. Kombiner alle pets, der kan kombineres. Er det er alle kombineret nu? Sådan. Den her, 121 <går> og så er der den der hedder Skinnende her, det er jo selvfølgelig Okay, så vi har fået ret mange af dem her, og der er ikke nogen af dem Der er skinnende um, er der andre, hvad har vi mere fået Vi har fået den her, og oh, den er golden 154 og 131, ved du hvad Vel, har jeg valgt den Den har jeg valgt, og oh, vel, ja tak 103 131 154, og oh, der er også en der skinnende 200 Ja tak, jeg har, vi har dog fire på nu, ikke? Hvad er for nogen er bedst? Okay, af med den her ene golden. Den skal af. Og så er der den her skinnende 175. Det er jo faktisk det, vi skal have i stedet for. Vi skal have alle dem, der hedder skinnende, og ikke dem, der hedder golden. Uh, hvor mange mere? Der er to skinnende her. Hmm, okay, så skinnende er bedre en golden. Så jeg tænker, af med den her golden... Og af med den her golden, fordi vi har fundet to skinne. Dem skal vi lige ned og finde her. Hvor er de henne? Der er en skinne der. 175, ja tak Og så er der endnu en skinne her Og er der flere skinne Der er en der, 149 149, er det godt? Nej, det, det er dog ikke bedre Men ved du nu har vi altså fundet nogle af de allerbedste pets der er her Jo tak Så nu kan vi egentlig bare lige hurtigt prøve at dræbe den her boss igen Og jeg kan allerede, I kan ikke se hvor mange øh, Hvor hurtigt det går med at få flere af de her kroner her Men det kan jeg og det går meget hurtigere, end det gjorde før. Så det er altså bare virkelig, virkelig fedt. Men det betyder altså også, at det går meget hurtigere, at vi kan få nogle af de nye auras, der er. For vi har allerede 15 billioner. Bare ved at slået mega kort tid. Så det her ikke, det er altså bare virkelig fedt. Så jeg tror egentlig bare, at jeg farmer et par bosser her. Måske får nogle flere pets. Fordi at, um, det bedste pet, vi har fået. Vi har fået ret mange af det her slags pet. Og det, det er jo rigtig, rigtig godt det her. Men hvis vi kunne få nogle af dem i shiny eller golden her. Så kunne det altså også være ret sindssygt. Um, så jeg tror egentlig bare, at jeg farmer en hel masse flere af de her bosser her. Fordi så kan vi nemlig også øh, købt nogle nye Auras, og prøv at se, jeg har fundet er en, lille, en lille fejl med det, med det sprog, når de har, har de lavet om. Der står slå tilbage. De, der skal nok stå slag tilbage, ikke? Altså, hvor mange slag er der tilbage? Men der står slå tilbage, og det er jo måske, jeg ved ikke, de har brugt Google Translate, Google Oversætter eller et eller andet til det, så der er måske, der er lige nogle fejl der, men ved du hvad? Jeg, jeg er glad for det, der er måske også nogle af jer, som ikke kan engelsk, som jeg er ret glad for, at øh, de ligesom har, har lavet det om til dansk, så det, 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 det er meget fedt. Heller at det står lidt forkert, på et, et sprog, du kan finde ud af, end at du ikke kan overhovedet tale sproget. Så det er virkelig fedt. Men i hvert fald, så kommer jeg tilbage igen lige om lidt. Jeg sagde godt nok, at jeg vil komme tilbage igen øh, om lang tid, men øh, den her boss er bare lige ved at dø. Og vi har altså 141 billioner, og jeg synes, det var så mange, at jeg lige så godt, jeg lige kunne komme tilbage her hurtigt. Og ej, prøv at se forskellen på en shiny og en golden. Det er den, der skinner bare ud af hovedet. <laughs> det er ret, ret Men vi har også fået så mange penge nu, at vi så sælger her 12T. Vent, 12T. Vi skal kun bruge 7D. D. D. Eller TR over D. Ha! Og til 300D. What? Vi, vi fik så meget, at vi kunne. What? Jeg lidt videre lige nu, men okay, tak for det. Vi, vi har jo lige Rebirth nu og kommet hen til den næste rank. Kun på grund af, at vi fik alle de her pets her. Ja tak, og nu er vi jo 142 millioner. Så hvis vi nu går herover og siger, den her, 48 millioner, lad os købe den. Den her. 6 år, og oh, vi kan næsten købe den. Vi kan lige præcis ikke købe den. Ej, det er selvfølgelig også uheldigt. Ej, det er også, det er også super træls, kan man sige. Er det, okay, men i hvert fald, så har vi i hvert fald noget et godt stykke af henad. Og næste gang, der kommer en boss, det gør du nok snart, ikke? Bossen her om to minutter, der kommer en boss hver andet minut. Jeg tror, at i starten var det hver tiende minut, ikke? Eller tyvende, eller jeg tror, at det måske tiende. Så den er, nu, er det, nu er det gået meget hurtigt i hvert fald, så det er selvfølgelig også meget godt. Wow, hvad er det for nogle hamre? Åh, oh, vi er allerede noget længere, end vi var før. De her hamre havde vi ikke før. Før der havde vi øh, uh, de her økser her. Og vi har heller ikke haft dobbelt ykser. og nu har vi ham. Nu har vi en hammer. Og det er godt nok cool. Det bliver det er ret sej våben, vil jeg lige sige. Det er faktisk ret cool våben, det her. Okay, så nu er vi faktisk allerede noget længere. Kan vi egentlig... 6 t Vi kan reboot igen! Nej! Så! Hvor hurtigt gik det lige? Og jeg har ikke klippet. What? Nej, det gik hurtigt. Det var sådan der to minutter. Altså sådan seriøst to minutter. <laughs> What? Okay, nu er vi executioner. Okay, okay. Det, det, er ret cool, vil jeg sige. Ej, det er virkelig sindssygt. Så går det, så går det godt nok hurtigt, vil jeg lige sige. Nej, det er godt det her. Okay, jamen, prøv at vi er allerede på økser igen. Vi er allerede op på økser igen. Lad os sælge en gang mere. Vi har altså 200D, skal jeg lige hilse os sige. Og så gør vi det en gang mere. Nu har vi hamre igen. Vi sælger igen her. Vi skal have været 19T. Vi har 2T. 4T. Ha, <laughs> vi kan gøre det igen. Nej, vi skal bare gøre det mega lidt mere Og så har vi allerede rød Og bum, vi sælger 8T Vi er altså lige ved at være der til 19 <laughs> Vi har rebirthet været 3 gange inden for 5 minutter 3 gange inden for 3 minutter Det er lige før What? Jamen, det er de der pets der Det går godt nok hurtigt 17 Hvad var det? 17? Lad os lige prøve at se her. gå over her og se, hvad var det, vi skulle bruge 19 Okay, ved du, vi gør det lige i 2 minutter med, Eller, i 2 minutter, what? Vi gør det lige sådan der Bum, det var det Og så går vi herover og siger Terminator? Ja tak. Og så er den næste simpelthen Colossus, som er en, øh, 900T Og det er selvfølgelig kommer til at tage noget tid, ikke? Men øh, jeg tror altså ikke, det kommer til at tage særlig lang tid. Det er altså virkelig fedt med de her nye pets her. Og ja, vi kan jo nok få nogle bedre pets, hvis vi laver dem alle sammen om til Shiny og sådan noget. Eller laver mange af dem om til Shiny. Det kunne i hvert fald være virkelig fedt. Så øh, jeg tror egentlig bare, at jeg kommer tilbage igen. Fordi vi har jo 94 billioner. Jeg tænker faktisk, i stedet for at bruge, måske bruge dem på en aura der, så kunne vi jo godt og nu der er der kommet endnu en boss der, det vil jeg faktisk også rigtig gerne være med til. Men øh, jeg tænker altså også, at vi kunne bruge nogle af de her penge på at købe bedre pets. Fordi det ser altså ud som om, hvad jeg lige kan fortælle, så er det ret godt at have pets. Så har jeg simpelthen faktisk lige rebirth, eller hvad det hedder, endnu en gang. Så vi har nu fået Colossus. Og der er altså ikke så mange tilbage. Vi startede med, hvad jeg hvad startede med, hvad? vi startede med, hvad deity. Og nu har vi fået 1, 2, 3, 4 allerede, og vi kommer nok til at få nogle flere. Så den efter Colossus, det er altså Zeus. og der skal vi bruge 49 Q -t. Og det bliver svært eller at gøre det, fordi på at se her, hvis vi kigger på vores sværing, så går vi ned her, så kommer økserne, dobbeltøkserne, så kommer hamrene, og så kommer der endnu flere svær, som vi lige har fået her. Bald Fury. Okay, det er ret sejt. Og øh, hvad hedder det? Og hvis vi begynder at farme på nogle af dem her her, ikke? Ja, vi kan, altså vi mangler kun hvad det er ni svær og sådan noget. Prøv at se, vi mange dem her. De her, de her ni her, så har vi simpelthen alle svær i spillet. Det er altså lidt sindssygt, og vi er allerede, vi er nummer et, vi starter med at være sådan langt nede, nu er vi i hvert fald, nu er vi langt oppe i hvert fald, og det er virkelig godt der Køb alle, hvor mange kan vi købe her, og vi mangler kun, vi mangler næsten ikke nogen, vi har stort set det allerbedste svær allerede Og vi er lige begyndt, okay, vi er ikke lige begyndt, men vi er, vi er tæt på lige begyndt, og jeg har også købt endnu en aura, og plus jeg har 173 billioner tilbage og det er den her, jeg prøver at se, I kan se den her uh, candy cane mand her, eller ham her nisse mand, julemand, han giver simpelthen nogle, nogle candy canes ud her. Så det er simpelthen sådan, jeg har fået dem. Um, hvis vi lige hurtigt sælger her, kan vi så købe det sidste svær. Køb nu. Køb nu. Og køb nu. Nu kører man bare uh, manuelt. Og ja, yeah. Sådan der, nu er vi simpelthen Heaven Fury Nu har vi købt det allerbedste svære i spillet indtil videre Jeg kunne dog bedre lige hammerne og økserne og sådan noget Fordi det, det her det ligner bare de andre Men det er selvfølgelig det der er bedst Så det er det vi går med øhm, Så ja, nu er vi simpelthen Det eneste vi rigtig mangler nu, det er simpelthen at dræbe den her boss her Få nogle auras Og selvfølgelig rebirth en masse gange og selvfølgelig også købe nogle flere pets. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg har ham her manden her, for at gå direkte op og købe nogle flere pets. Fordi det tror jeg, at det er det, der skal til, før at vi kan blive endnu bedre. Så nu er bare at købe. Så er der blevet købt rigtig mange pets Rigtig, rigtig, rigtig mange pets Og vi kan også lige hurtigt sælge her Hvor meget får vi? 9 QT Okay, alt efter alt det her har vi fået 9 QT Og vi skal altså bruge 49 QTs <laughs> Yep, Og vi har købt det bedste, bedste svær har vi jo Så vi kan ikke gøre mere ud over at få nogle bedre pets Så hvis det er at vi går herop, Har vi den her på? Hvorfor har vi den her på? Det var det en af de dårligste Okay, vi kan lige hurtigt sige øh, Læg sammen sammen, har vi gjort det? Det er der Nu har vi lagt alle sammen. Okay, så nu har vi de her tre der er skinnende. Oh, vi har også den her, der er skinnende. 242. Uh, kan vi få et ja-tak af med den der? Fravælg den her. Og så den her skinnende på med den. Golden her. De er lidt bedre. Men så er der den her. Oh, Præcis, der er dem her. her Det er nogle af de allerbedste. Desværre er der ikke nogen der er blevet skinnende. Men så har vi nogle andre, der er blevet skinnende. Uh, så de her golden her. Jo, de her golden er bedre end den her skinnende. Men vi har også den her, der er skinnende, så den vil vi nok hellere have på. Fravæl den der, og... Og vi har to! Nå, jeg troede lige. <går> ja, jeg troede lige, at vi havde to af dem, der var skinnende. Det var bare den samme. Okay, på med den der, og på med den der. Så, nu har vi simpelthen de fire bedste pets, man overhovedet kan få. Ah, det har vi så ikke. Vi har, vi har fire gode pets. Lad os se det sådan. Vi har fire rigtig, rigtig gode pets. Og nu tror jeg simpelthen bare, at, at, at ham her manden her, han skal simpelthen bare ned. Fordi at, at, nu har vi simpelthen fået noget af det allerbedste. Og nu er det simpelthen bare det eneste vi mangler, det er egentlig bare at, øh, at, kunne rebirth flere gange, og det... Det kommer nok til at tage noget tid, kan man godt sige, og vi har, faktisk, vi har jo selvfølgelig faktisk fået nogle af de her rigtig gode øh, candy canes her, men dem tror jeg desværre ikke, vi bruger, fordi hvis jeg skal til at bruge dem, så øh, det, jeg tror faktisk, det er dårligt at bruge dem, fordi så, vi, vi har jo, så får vi sikkert bare et eller andet, der ikke er shiny eller ikke er golden eller noget, så selvom det er lidt bedre, så er det nok ikke det værd. Men hvad er det næste, det næste album? hvor meget koster den? Den koster... 192 billioner Ja yeah. Det er jo lidt dyrt kan man sige Det er lidt dyrt Men ved du hvad Det tror jeg Det tror jeg faktisk godt Når den her ene boss er død Tror jeg faktisk at vi har råd til det Så meget får vi for den her boss Det, det satser jeg det, det er jeg næsten villig til at satse på Lad os prøve at se Efter den her boss er død Kan vi købe det næste aura Ja øhm, Vi har fået lige nu 500 billioner Så haha, Han døde og vi har nu 500 billioner kroner crowns her Det er altså ikke dumt Det vil altså sige at øh, vi kan købe øh, 192 Og den her 300 Ej den kan vi dog ikke købe Men det er tæt på Altså det er ikke engang langt fra vel Det er faktisk ikke engang særlig langt fra og Hvis vi lige hurtigt prøver at sælge her 23 QT Ja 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 det, det begynder da at blive lidt Altså vi er ved at være der Vi er halvvejs til at, kunne, øh, til at kunne, få den næste Den her søvs her Jeg tænker bare at de næste det må være virkelig svære at få Fordi så kan det godt være, at jeg kan få den her sauce, men, det, men jeg kan jo ikke købe bedre svær. Jeg har ikke, der er ikke nogen bedre svær, jeg kan købe, end det her svær, jeg har nu. Så det er egentlig, altså, det kommer til at blive rigtig, rigtig svært. Og jeg tror lidt, at vi allerede har noget. Altså, det sjove er, jeg har ikke spillet det her spil i, hvad, en måned. Så kommer jeg op her, og så bruger jeg et kvarter, og så er jeg allerede nået lige så langt, som jeg sikkert ville have nået, hvis det var, at jeg havde spillet sådan, lavet fire episoder imellem. Fordi det bliver jo ret meget hurtigere, eller lettere for hver opdatering der går Altså hver gang der kommer en ny opdatering Så bliver det lettere at få det der var i den forrige opdatering Så derfor så øh, har jeg ikke rigtig misset noget Lad os sige det sådan Det føler jeg i hvert fald ikke jeg har Det kan godt være at jeg måske har misset et eller andet øh, Jeg måske godt kunne kommet et par øh, klasser højere op Men det er ikke øh, det er ikke specielt tror jeg Jeg tror faktisk at øh, det er det, det, det er ikke slemt hvor, hvor langt vi er nået Men prøv lige at se her Vi har allerede lige, lige nu 26 QT. Jeg tror at hvis jeg bare venter 10 minutter Helt seriøst bare 10 minutter så er jeg ret sikker på, at vi kan rebirth en gang mere Og allerede om 1 minut og 35 sekunder, så kommer der endnu en boss Så jeg tror at det jeg gør, det er simpelthen bare, at jeg dræber den her boss Og, hvad hedder det, øhm, Og farmer i 10 minutter, og så kan jeg komme tilbage igen Så burde vi både kunne købe en ny aura Og kunne rebirth, så er jeg lige ved at være der Fordi at øh, vi har faktisk 47 QT, for jeg dræbte den her boss Solgte hvad jeg havde, og nu har vi 47 QT Og vi har fået 800 vi kan vi kan købe den her Bum, og vi kan dog ikke købe flere, vel? Nej, det kan vi ikke, men vi har simpelthen købt en af de bedre her. Så hvis jeg nu sælger 48, jeg tror vi skal bruge, er det ikke 49, vi skal bruge? Bum, 49,7. Okay, så vi er altså, det er ikke langt fra, vel? 49, vi mangler 0,7. 0,7, vi har 0,3. 0,4. 0,5. Come on, come on, og oh. 0,7. 7, sådan der, er det det, det er 7,3, det er nemlig det, køb nu, bum, når vi købt Zeus. Ja, han har ikke noget hoved, kan jeg lidt se, men øh, færdig nok. Og så, så, er der en elf. Og okay, ja, de er lidt... De er Nå, det er selvfølgelig juletema, ikke? Men det er lidt løbet ikke? Der er også nogle Titan, Master, Cyborg. Og så kommer... Elf. Ej, okay, så vil jeg hellere være en cyborg, end jeg vil være en elf. Undskyld mig. Men i hvert fald, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte episoden af her. Vi er simpelthen blevet nogle af de allerbedste nu. Vi mangler kun tre ranks, og så har vi alle ranks i spillet. Indtil videre i hvert fald. Når I ser, eller, måske ikke når I ser den her video, men om en uge eller to uger, så er der sikkert kommet 79 nye ranks. Men i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så ikke med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I da meget smide et like og subscribe til min kanal. Og så er der ikke noget at sige, end at vi ses i næste video. Hej.